Ja. Og så tænker man nok lidt akavet, hvorfor sidder vi sådan her mærkeligt? Og det er fordi, at vi skal jo danse, Annie. Du har indvilliget i at danse med mig. Og det er ikke noget, det er bare fordi, jeg synes, at bare fordi man godt kan lide DR1, så skal man ikke snydes for en ordentlig dans. Så du har sagt ja til at danse med mig. Men det skal jo ikke bare være ind og så rundt, og så bliver det meget kødeligt. Så jeg vil godt lige høre, hvordan det går med dig. Hvordan går det, Annie? Jamen altså, jeg klager ikke. Jeg har det rigtig godt. Ja. Ja. Ser også meget sød ud. Ja, og er alt godt? Er der noget nyt i vente? Sker der noget? Er der noget på vej? Tænker du på noget specielt? Nej, men det er fordi, at der var i dele af medien en snak om, at du måske var frugtsomlig. Ja. Og så vil jeg, og det er jo ikke fordi, det er bare, jeg er jo ligesom, jeg ser mig selv lidt som din søn, og så er det, så kommer der en ny gøgeunge i reden. Har det noget på sig? Er du med roven? Er det god? Altså, er det sket? Det ved vi ikke, eller hvad? Nej, altså min menstruation er udblevet, og lige pludselig er jeg gravid, og desværre er det altså sket rigtig mange gange med den der menstruation der. Oh. Altså, så det er stadig spændingen? Altså, det er sjældent, russerne kommer forbi hjemme hos mig, så... Lysthuset. Men alligevel, der er, og hvis det sker, er det så en velkommen gave, eller er det noget, som man siger, nej? Det har jeg arbejdet på rigtig længe, Nå, så det er godt. det. Men jeg synes, det er en verden, der er værd at sætte børn i? Ja, det synes jeg. Ja. Og jeg synes, jeg er fuldstændig enig, og forhåbentlig ikke kun det ene barn. Nej. Så vi håber, men det kan stadig være hvad som helst. Det ved man jo ikke. Præcis. Det er jo spænding ved at være kvinde. Det er kun tiden, der kan afgøre det. Og der var også det, som Paprika var inde på. Det er jo en spændende verden. Kvindens verden, alt det, der sker. Men sker der andet, Annie? Altså, i dit liv, tænker jeg, er du på vej andre steder hen? Er der noget, vi bør vide ellers? Via pressen sker der faktisk noget hver dag. Ja, det er klart. Ja. Men reelt, så hygger du dig? Ja, jeg er i gang med at lave en masse tv, så det er rigtig hyggeligt. Men du har det godt, og det er jeg meget, meget glad for. Og har Erik det også godt? Han har det også rigtig godt, ja. Og er Erik okay med, at jeg byder dig op til dans nu? Ja. Tak. Så vil jeg gerne, og det er lidt grænseoverskridende, men jeg vil gerne, fordi det er virkelig noget, nogle mennesker drømmer om at vinde en tur i en Lamborghini, men jeg vil meget gerne have lov. Vil du danse med mig, Annie? Hvad skal det være for en dans? Det bliver en slowfox, for det er det eneste, jeg kan. Okay. Ja, men så tror jeg bare, vi danser. Gustav, lidt musik. Du må godt komme lidt til det. Tak. Det er mig, der fører teknisk set, ikke? Synes du det? Nå, men teknisk. Nå, hvordan går det? Nej, vi danser. Det har du spurgt om 3 gange. Jamen, det er også dumt. Ja, nu danser vi bare. Ja. Det er meget tænkt at fylde helt program med at danse, så skal man godt nok være langt ude, ikke? Jo. Men det er meget hyggeligt at prøve. Men vi kunne også sætte tempoet lidt op, jo. Ja. Men alligevel. Nej, nu tror jeg bare lige så stille. Der skal vi jo lige nævne, at der sker en hulens masse ting næste uge. Jeg havde faktisk forberedt virkelig meget. Det eneste, jeg kan huske lige nu, og det tror jeg godt, man kan forstå, det er, at jeg ved, at det er jødisk nytår i morgen, og der siger jeg bare tillykke og godt nytår til alle dem. Jeg kan ikke huske året, vi går ind i, men det er 5.000 og et eller andet, så I er foran stadig. Vi kommer igen på næste fredag, det er helt sikkert. Tak fordi I er kommet. Husk at sige, at hvis man vælger at blive hængende, så kan man jo faktisk se den dejlige film Mørke, som jo kommer lige om lidt. Og hvis man ikke vil se det, så kan man sige, at det var faktisk Niklas Bro, der gjorde det. Superskrumperne fra Ebeltoft er i alvorlig knibe. Når hverdagen hænger